Hi. Can you help me? Please, please help me. Syrien? Ja, jeg vil dokumentere, hvordan de civile lever med konflikten. Jamen, det er da alt for farligt, Daniel. Vi skal jo ikke til Aleppo. Yalla! De kan jo tage alle jeep og sove rejse med halvmand til gården. Angie! Hvad sker der? Det er Daniel. Han er aldrig kommet tilbage fra Syrien. Vi har indsat en mand. Specialist i gidseltagning. Sura et for Omishano. Alunesa di en. Anna bedete her kit kammeren. An il-sahafi amariki. James Foley. $700,000. Danmark forhandler ikke med terrorister. Det her, det er min bror. Do you want to die right here? No one's gonna pay you a ransom for dead people. Must be scared too. I'm scared as hell. But I'm more scared of giving into their hate. De er meget vrede nu. De vil have 2 millioner euro nu. Men han kommer ikke hjem, Anita. Daniel Ryge. Bidde Rajao Labilat. Der er masser af mennesker, der har penge og gerne vil hjælpe. Så stiger chancen for, at vi får Daniel hjem i live for hver eneste krone, vi kan samle sammen. Men vi mangler stadig 5 millioner kroner. Og hvis vi ikke finder dem nu, så slår de Daniel ihjel.